Festen fortsætter i sommer i Sunny Beach Extra. Lige nu på TV3play.dk. Og sommer i Sunny Beach er tilbage torsdag kl. 21 her på TV3. Men det er endelig hængende, for lige om lidt er vi klar med lørdagsfilmen, men så kom Polly. Programmet præsenteres af Airwick Duftbinde. En naturlig duftoplevelse til dit hjem. Programmet præsenteres af SpilNu.dk. SpilNu.dk, ellers vinder du aldrig. Nu åbner Jysk Butik nummer 2000 i verden. Det betyder endnu bedre priser, og det fejrer vi med helt fantastisk åbent tilbud. Se her. Spar 30-60% på alle madrasser. For eksempel boksmadras til 1.000, det er under halv pris. Eller springmadras med 15 års garanti, også til 1.000. Spar hele 60%. Tilbuddene gælder kun lørdag og søndag, eller køb allerede nu på jysk.dk. Jysk, et godt tilbud. Der er pænt meget smerte, sådan en fødsel, hva'? Ja. Men jeg synes faktisk, jeg var sej. Jeg var altså også ret macho. Jeg flækkede en tand, fordi jeg bare bed tænderne så hårdt sammen. Og min ryg. Den er helt smadret. Jeg har stået derinde i 6 timer. 6 timer? Det er godt, far fik meldt os ind i Danmark, hva'? Det er rigtig godt. Det kan godt gøre lidt ondt, hvis man ikke har fået meldt sig ind i Danmark. Tag Danmark-testen og se, hvilken af Danmarks grupper, der passer til dig. I knew a man, Bojangles, and he danced for you. Worn out shoes. With silver hair, a ragged shirt and baggy pants. The old soft shoe. He jumped so high, jumped so high. Then he lightly touched the ground. Til alle jer, der savner cigaretterne, prøv Nicorettes inhalator. Den dæmper rygetrangen og holder fingrene beskæftiget, uanset om du vil trappe ned eller stoppe helt. Jeg modtager en masse brev om, at han vil gerne have mig tilbage. Der er lige blevet ringet på dørtelefonen. TV3's nye programserie For Fuldt går tæt på fænomenet stalking. Der er flere, der har set, at han har været rundt om min blog flere gange. Og han kan finde på at true min familie. Vi vil bare have det her forfølgeri stopper. Jeg har jo ikke gjort noget, mand. Vi kan ikke bruge jer, så det kan vi håndjern, vel? Han vil komme ud og klippe fingrene af mig. Du er det, vi kalder en stalker. Det kan hun være ham. For Fuldt, tirsdag kl. 21 på TV3 og på Viaplay.dk. Nemme grænsekagelæggerier præsenteres af Odense Kransekage. Nu vil vi vise jer, hvordan vi bærer kransekage, bagt med frossenfrugt eller frisk frugt. Til det skal du bruge en form, en pose kransekagemasse. Vi starter med at klippe hullet op her. Sprøjter ned i formen. Oven på kransekagemassen, der kommer med lidt frugt. Nu skal kagerne bages. Vi bærer dem ved 200 grader, 16-18 minutter. Når kagerne er blevet kolde, kommer de fint ud af form. Kransekagemasse bagt med frugt. Vi kan også lave lidt flere varianter. Klassisk kransekage eller kransekage bagt som her. Det er helt op til dig. Nemme kransekagelækkerier blev præsenteret af Odense Kransekage. Jason Segel fra How I Met Your Mother gæster skærmen mere normalt i morgen. Du kan nemlig se ham i hovedrollen i søndagsfilmen Forgetting Sarah Marshall kl. 21. Men nu har vi også film. Jennifer Aniston og Ben Stiller er klar nu i komedien, men så kom Polly.